Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi med Valdemar. Det er en af mine gode venner. Ja, og som I kan se, jeg joined Flames. Og lad os lige se, hvad for et skin vi skal have på. Jeg tænker, vi skal have det her på. Det er mega fedt. Har du det her skin, Valdemar? Okay, men jeg skal lige se, om vi kan ramme en hvile. Og husk at like og subscribe, ikke, Valdemar? Ja. Jeg har også lige bagt kage. Det var virkelig lækker. Valdemar, Hvad? kan du godt lide kanelkage? Nej, Hvorfor? for jeg har ikke smagt det. Så ved du ikke, om du kan lide det. Hvis jeg ikke snakker, så er det bare lige at koncentrere mig. Nå. Hov. Sådan. Nå. Hvor lander vi? Jeg har markeder. Yes. Jeg lægger mig. Jeg er død. Nå. Prøver lige nogle minus. Og skynd jer ned under videoen og tryk på like og subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad. Hvis vi kan ramme 10 abonnenter, så laver jeg en 10 sub special med David. Så skal det nok blive sjovt. Fordi I ved, jeg prøver så godt jeg kan at gøre noget af mine videoer. Jeg lægger. Ja, jeg er død. Nice. Hvad rank var han i? Nej. Og så tager jeg dræben. Bare holder i live. Ja, jeg er død. Hop. Er du seriøst joined Flames? Ja, jeg er joined Flames. Okay. Bare ready up.
Og min skyld. Der kan du ikke gøre noget. Nej. Vi skal bare lade være med at lade en hot drop. Det der var kun fordi, at vi ikke var varmet op. Ja, jeg er lige kommet på. Det er jeg også. Og jeg føler, at det er mig, der får taster i starten. Og husk at følge min Twitch. Jeg hedder det samme på YouTube, som jeg hedder på Twitch. Så husk at følge min Twitch. Johannes. Jeg siger bare, ham der hedder Famous Philip, han er lige i gang med en YouTube-video, okay? Jeg er lige ved at optage en video, ja. Vi kender ham ikke i virkeligheden. Hallo, sig lidt til ham der, Johannes, der han lige Jo, har taget Philip. imod min venneanmodning. Valdemar, kan du ikke lige sige til ham, at han skal tage imod min venneanmodning? Tag lige imod en venneanmodning. Okay? Tag lige imod en venneanmodning. Valle, jeg sagde lige, at vi ikke skulle lade en hot drop. Det er ikke hot! Jo, det er. Det er vi ikke landet nu, at vi kan kigge på. Okay? Jo, vi er landet nu, men Det har intet med det at gøre. i starten af spillet kan man ikke spectate. Der er lige en rare chest til mig. En lille bazooka. Ja, okay. Jeg hader at få et eller andet glitch, hvor jeg kan løbe hele tiden. Mammoth pistol. Altså, jeg bruger ikke AR som AR. Jeg bruger pistol som AR. Okay. Altså, Mammoth pistol. Mhm. Og jeg undskylder, at jeg lægger så meget, men min far skal lige kigge på min computer, fordi der er et eller andet galt med den. Skal jeg shockwave først? Nej, ikke nu. Ikke nu. Der var en grappler til dig. Mhm. Kan du have bæksen med? Ja. Godt. Vi har ledet lige efter noget. Der er nogen herovre. I know. Oh, shit! Er du able? Jeg har i hvert fald en. Så. Jeg shockwave mig. Hvad laver du, Valdemar? Jeg er ikke klar Mats. Du ved Hvis jeg på dør, Ice Spice. Lige ved på. Død Ice Spice.
Du tog lige alle mine mats. Jeg har ingen mats. Nej, der er en mini. Men... Kom nu, Valdemar. Jeg kan ikke gøre noget. Jo, du kan, men han er lort. Hvis jeg bare ikke havde lagget, så kunne jeg have dræbt ham. Han lader mig så drikke min væk. Han er mærkelig. Han ved jo ikke, hvor du er. Men han har jo visual autofix på, tænker jeg. Væk! Nej, han er cracket. Han er helet. Nej, han har jo ikke. Fordi jeg har jo lige cracket ham også. Så er jeg ikke lag, eller crack. Jeg gider ikke at blive one-pumped igen. Jeg har en shotgun. Det har jeg heller ikke. Lille vulture. Og en medkit. Det der, det er jo aimbot. Det er aimbot. Jeg har downloadet Cosas, men jeg bruger det ikke lige nu. Jeg hader det, faktisk. Du har ikke prøvet det, Valdemar. Jo, jeg har! Så skal du ikke kan finde ud af at bruge det. Jeg bruger det hele tiden. Det er det eneste crosser, jeg har. Men det siger, du skal slå en setting fra, før det virker ordentligt. Og hvad for en setting af? Hvor Jamen, dit normale sigtekorn ikke er der. ja, det gjorde jeg, men stadig jeg kan bare ikke finde ud af at bruge det. Jeg har meget hele min. Selvfølgelig, han er et HP. Selvfølgelig. Selvfølgelig er jeg også et HP, jeg døde. Kan du sige til ham der Johannes, der han skal sende mig en invite, eller hvad hedder friend request? Johannes, du skal sende ham en friend request. Det siger han. For ellers kan jeg ikke høre ham. Nu spørger jeg. Hvad siger du? Mig og Johannes vil gerne spille alene lidt. Hvad? Okay, mig og Johannes, vi vil gerne spille alene lidt. Du har lige spillet med mig, så bliver jeg sur. Prøv lige at få din vej nu med.